Velkommen tilbage. Jeg småfryser, så jeg har lige taget et varmt brusebad. Vejret er også slået om, luften er blevet køligere. Så der har været 25-30 grader i min lejlighed flere måneder. Men det er sådan set stadig varmt. Der er over 20 grader. Det virker bare sådan køligt. Og nu er solen lige begyndt at skinne nu. Det kan være, at solen bare lige skinner en time ind og vinduerne, så varmer det jo lejligheden op. Jeg har lidt åben for at få luft ind. Det bliver jeg nødt til at gøre, fordi jeg sidder i min lejlighed døgnet rundt. Klokken er 11:45 nu. 11:50. Vi kan lige tage et chat cola. Det er rigtigt. Jeg spilder mit liv og mit penge. Det gør jeg. Men sådan må man altså ikke tænke. Sådan skal man altså ikke tænke for meget. Fordi hvad der skete de sidste mange år, og 10 år, 20 og 30 år tilbage, det kan jeg ikke rigtig bruge til noget i mit liv nu. Jeg fylder 55 år her til november, om 2 måneder eller sådan noget, under halvanden måned. Er jeg 55, så jeg skal tænke på nu, hvad jeg skal nu de næste 5 år. Men meget af det ved jeg godt, hvad jeg skal. Altså de næste halvanden år kommer jeg bare til at betale de der 7.000 kroner om måneden. Det kan kun falde, hvis jeg stopper med at bruge penge på mit kassekredit. Så har jeg et lille beløb ekstra hver måned. Men det, på 10 måneder bliver det jo mange penge lige pludselig. Ja, på et halvt år kan jeg måske have 4-5, måske have nys. Skal være det med os? Yes, jeg småfryser og føler mig småsyg og sådan noget, småforkølet. Men det er altså mange, der gør. Det er ikke bare mig, der gør det. Så sådan er det, når vejret skifter og bliver koldt. Så nyser man, og næsen løber og sådan noget. Sådan er det. Det kan være alt muligt. Jeg kan sagtens have covid-19 i let form. Det kan også være en let forkølelse. Det kan også være støvallergi. Det kan være så meget andet. Pollenallergi kan være så meget. Der er jo stadig meget støv. Jeg har boet rigtig mange år, hvor der er støv i min lejlighed. Ja. Men så må man altså ikke tænke, når man lever så ensformigt og alene som mig, må man ikke gå og begynde at tænke på den måde, åh, jeg spilder mit liv, åh, jeg spilder mine penge, og i hvor det er sundt, og det er godt, og nu sidder jeg her, jeg skal sidde her resten af året, og hele vinteren og sådan noget. Jamen, det skal jeg, men må du så tænke positivt? Fordi der er så også noget, man skal overleve, så jeg har som sagt, jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at betale på de lån, så der kommer ikke nogen ændringer i mine penge. Skulle være, hvis min YouTube-penge bliver femdoblet eller sådan noget. Hvis min YouTube-penge stiger lige pludselig til over 5.000 om måneden, så vil jeg have ekstra penge. Det sker nok ikke. Det går nok den anden vej. Men ellers så er det bare betalt det der indtil 1. maj 2023. Og her til februar her næste år, der er jeg færdig med det her kamera, jeg står med i hånden her. Og det her, jeg mangler 4-5 afdrag. Men det er altså kun noget, der er under 100 kroner. Så det er jo ikke noget, der fandt, at vi lever. Jeg har 180 kroner eller 190 kroner mere om måneden. Men der er jo ekstra penge, jo. Og jeg får også måske 100 kroner mere udbetalt i min førtidspension for februar. Det bliver reguleret under 0,1% en gang om året bliver ens førtidspension. Så man har 100 kroner mere udbetalt eller sådan. Så plus det kamera og det andet, jamen det er jo cirka 300 kroner. Og hvis jeg nu bare kunne få 200 kroner mere af mit kassekredit, mit afdrag kan falde, hvis jeg nu stopper her oktober, november, december, januar. De 4 måneder, det vil give over 200 kroner, så kan faktisk jeg kan have 500 kroner mere til februar. Det vil altså noget, der vil hjælpe, så det skal jeg altså gøre. Jeg kunne have 500-600 kroner allerede til februar eller marts. Så jeg kommer frem til foråret til april, og så har jeg 600-700 kroner hver måned. Så det er det, som jeg har tænkt på lige. Jeg er nødt til at tænke det kortsigtet.
Men nu min mus driller nu, så skal jeg til at bruge penge på mus og sådan noget. Må lige sætte på, at den mus, den holder sig til at få YouTube-penge den 25. oktober. Må købe to billige mus der til 200 kroner. Den 25. oktober den næste gang. Yes, jeg vil sådan set, jeg bare hoppe ind ved at pusse næse. Nu løber min næse. Jeg vil hoppe i seng. Og se Netflix. Skal vi nå at lige pusse næse? Jeg er småfryser og føler mig syg, småsyg, så jeg vil hoppe ned under mit dyne nu. Og så har jeg det her ravioli, jeg kan lave i aften her. Det er det, vi skal have.